Faaborg Havn her ved Faaborg Røgericafé, der har vi onsdags veterantræf for både veteranbiler, klassiske biler og motorcykler. Det er et arrangement, der har foregået de sidste 9 år, og der er blevet dannet stor opbakning til her det seneste stykke tid, og er blevet super populært for alle veteranbiler og motorcykler her rundt omkring på Fyn. Vi har også folk, der kommer fra Jylland af nogle gange, og vi har også det her årlige veterantræf festdag den 23. juli i år, hvor der er et stort arrangement, hvor der er hoppeborg for børnene, der er fadøl og 3 forskellige bands til noget livemusik. En festdag, som er super hyggelig, hvor at alle slags biler samles hernede på havnen og motorcykler, og det er altid super hyggeligt. Og det er det, der sker lige pt. Og i dag der er det jo så bare det almindelige onsdags veterantræf. Statistikken her, den er faktisk super god. I sidste år, i 2021, trods corona, der var der faktisk i gennemsnit 100 biler hernede hver onsdag og 300 besøgende, så det er virkelig blevet populært og super hyggeligt. Man kan komme ind og få en is, lidt lækker fisk at spise og en kold fadøl. Og når vi når lidt længere henad mod sommeren, så kommer der også live musik hver onsdag og pølsebrød om i pølseboden, vi også får smækket op herhen lidt senere på sommeren.